Carsten. Jeg er 16 år. Jeg så hende, fordi jeg havde fået et job i Føtex som flaskedreng. Jeg cyklede nemlig bagom, når jeg skulle derhen. Jeg cyklede Kløvermarksvej forbi den der tennisklub. Og når det var mandag, onsdag eller fredag, så stod hun der altid. Pas på, at du ikke falder. Ja, jeg tror, jeg kørte over noget. En sten eller sådan noget? Ja. Der er ret mange sten herude. Kom nu, Linda! Nå, vi ses. Ja, vi ses. Hej. Det var mig, der var ved at vælte. Nå ja, dig med stenene. Ja. Jeg har også tænkt mig at begynde derinde. Du skal jo lige melde dig ind først. Men, Også. Når jeg har meldt mig ind, så vil jeg spille tennis. men altså, min ven har lige ringet. Du kan bare spille med mig. Ja. Ja, det vil jeg gerne. Hun stod derinde på banen og sad så elegant. Hun hed Linda, og det var selvfølgelig skidesvært det tennis. Hej. Det er mig fra i går. Kom nu, Linda! All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and early for the daily races, going nowhere.
drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow.